Velkommen til Kender du den studerende. Denne gang er Marie Steffensen taget til Frederiksberg, og med sig har hun dagens livsstilsekspert, Joanna Østerberg. Til daglig er Joanna seksolog, og i dag vil hun forsøge at gætte, hvilken studerende, der bor her på Frederiksberg. Joanna, nu er vi kommet indenfor her i den hyggelige lille lejlighed her, og vi står nu i det, vi kalder multirummet på en 10-12 kvadratmeter, eller sådan rigtig hyggeligt. Og her har vi jo så et stuearrangement, altså med sofadelen her, og har vi et spisearrangement her, og kontorarrangement. Og herover der har vi jo det, vi kalder soveværelset. Det er vigtigste rum. Hvad synes du? Hvad føler du, når du kommer indenfor, Johanna? Ja, altså, jeg vil sige, at har i hvert fald forventningen om, at det er en rigtig lille hyggelig studenterhyggel. Den bliver i hvert fald indfriet. Jeg havde måske håbet at blive mødt lidt mere af en erotisk stemning, der bare kom til mig. Sådan lå i luften. Det fanger jeg ikke lige umiddelbart, men altså... Nej. Der skal jo nok være noget sted. Altså, de fleste plejer jo at have noget gemt, ikke? Så det er jo ikke os alle sammen, der lige åbne med det hele. Vi er så kommet herover og sidder nu i sofaarrangementet over i stuen her. Ja. Og Joanna, hvis du nu lige allerede et slag på tasken, hvad for et køn er vi hos? Der er gået meget op i indretningen. Det er lidt feminint touch all over. Så jeg vil sige, det er en pige. En pige? Ja. Du har fuldstændig ret. Det er en pige. Ja, det er godt. Ja. Nå, men nu sidder vi jo her i sofaen, og hvis du lige skulle spore os lidt mere af på, hvem det er, hvad det er for en slags pige, vi er hos i dag. Når vi så sidder her, og hun sidder her en fredag aften, hvad for en slags DVD-film bliver der så smækket på afspilleren derovre? Er det romantiske film, eller er det actionfilm, eller er vi ude i pornofilm? Altså, nu er det jo ikke fordi, jeg indtil videre har været den store erotiske stemning, men det er jo sådan noget, der godt kan ligge skjult under overfladen, så jeg gætter på porno. Du gætter på porno? Ja, det gør jeg. Det er så ikke helt rigtigt. Hun ser romantiske film. Ja, ja okay. Så, der kan jo også godt være sex. Ja, så er vi jo kommet tilbage her i soveværelsesafdelingen, Joanna, hvor vi er kommet til vores første pointquiz her i programmet. Og det handler om, hvad vores studerende hun bruger, når hun skal sove. Ja. Og vores første valgmulighed, Joanna, her, den er jo det frække valg her med en lille, let, gennemsigtig natkjole. Ja, det var nummer 1. Og nummer 2, det er så det mere afslappet og lidt hyggelige, men stadig ikke helt sådan. Det er jo meget normal outfit her med et par små shorts og en lille top. Ja. Og det sidste, det er så, om hun sover i en god joggingtøj med et par afslappende bukser på. Ja, valget er så dit, Joanna. Hvad tror du, at vores hovedperson hun sover i? Disse tre, kunne du sige lidt om, hvad det er for en type? Jamen det er det. Altså, det siger jo ret meget om, hvad det er for en person, vi har med at gøre her. Ikke? Altså, der er jo klart noget hyggegøj, og det kan simpelthen ikke blive varmt og trygt nok derovre, vel? Nej. Så har vi... det er sgu lidt plain, ikke? Det er meget neutralt. Det er vel sådan, hvad gennemsnitsdanske kvinde, hun sover i. Så har vi den lille herovre. Den, det er jo, når man... der skal være lidt ekstra. Det er ikke bare søvn. Der må godt komme lidt erotiske drømme i løbet af natten. Eller måske ligger der en lille en ved siden af. Ja. Altså... hvad i forhold til, hvor vi er i dag og sådan, hvad tror du passer bedst? Min indtryk indtil videre af personen, og vi har med at gøre her, det må jo klart være det sexy version her. Det er klart ude i den frække natkjole. Det er den, jeg går efter. Det er den, du vælger? Ja. Det er ikke rigtigt, desværre. Nej, vores person, hun sover i joggingblusen her. Det hyggede og trygge valg. Ja. Der var desværre ikke point denne omgang. Vi er så kommet til endnu en udfordring her i programmet, for at vi kan komme lidt tættere på at finde ud af, hvad er det for en studerende, vi er hjemme og besøge. Og Joanna, denne udfordring går ud på, at jeg har placeret et par ting ude i den studerendes køkken, og du får så 10 sekunder til at finde dem. Og det er ting, som den studerende aldrig nogensinde kunne finde på at have i dette køkken. Okay. Ja, altså...
Umiddelbart er det ikke lige noget, der falder i øjnene. Jeg synes, det passer meget godt. Who's your daddy? Altså, altid relevant spørgsmål. Jo, denne her. Fætter BR sparebog. Ej, det kan simpelthen ikke have noget med vores hovedperson at gøre. Jeg tænker, lys og hygge og sådan, det er bare ikke, det er ikke sexet nok. Det kan simpelthen heller ikke passe. Nej. Men ellers så tror jeg ikke, har noget, der sådan lige falder ud. Altså, jeg synes, har meget godt sammenhæng. Så det må være det, vi har at gøre godt med. Så er tiden gået, Johanne, og jeg er spændt på at se, om du har fundet ud af, hvilke ting det var, der er placeret i køkkenet her. Hvad har du fundet frem til? Ja, men jeg er overbevist om, at de her to ting, det er ikke noget, vores hovedperson har i sit køkken til hverdag. Nej, okay. Fætter BR, sparebogen og lyset, det passer bare slet ikke. Nej, der er lidt for meget hygge over det. Ja, så det er ikke det. Ja. Nej. Det er så desværre ikke rigtigt. Det var her, kortet her, skal vi lege i aften. Og terningerne. Nå. Ja, og katten herover. Ja. Ja, og så Who's your daddy kasketten over på lampen. Ja. Ja, okay. Det er en skam. Men vi må se, om den sidste pointquiz ikke kan hjælpe lidt op på, om du kan komme lidt nærmere på, hvem det er, vi har med at gøre. Vi er så kommet til programmets sidste pointquiz, hvor vi så skal prøve at se, om vi kan komme lidt tættere på personen. Og Johanna, pointquizzen her handler om, hvad vores hovedperson hun bruger, hvis eller når hun har en fyr med hjem. Ja, og det første og fremmest, så har vi jo over i håndjernene her, som man siger til lige at peppe lidt op sammen med en anden person her, måske. Det er det første valg her, du har. Og den anden valgmulighed er her vores banan, dildo-bananen, som også kan være, at det er den, hun bruger, når hun har en fyr med hjem. Ja. Og det sidste valg er jo så kondomerne her, som man siger, det er måske det lidt naturlige valg af de tre, men man ved jo aldrig, hvem personen er, så hvad tror du, at vores hovedperson hun bruger, når hun har en fyr med hjem? Ja, altså, kondomerne er det i hvert fald ikke. Altså, det er simpelthen bare for kedeligt, for plain. Det ved vi alle sammen godt. Sikker sex, det er det, vi går efter. Så det er en selvfølge. Så det er simpelthen en selvfølge. Den er ude. Ja. Til gengæld må jeg sige, at jeg har lidt svært ved at beslutte mig her, om det er den skønne banandildo, eller om vi er ude i nogle håndjern. Ja, hvad er forskellen på personen, hvis man... Altså, det er jo lidt hårdere her, ikke? Altså, det er lidt hårdere. Det vil ikke undre mig, hvis det er det her, vi snakker om, så er der også en piskested. Det er der helt sikkert. Og en lille leder. Den er svær, det må jeg sige. Du er nødt til at komme med et svar, Johanna. Ja. Hvad vælger du? Jeg tror, jeg går efter... jeg går altså efter håndjernet. Det må være håndjernet. Håndjernet? Ja. Det er det sikre valg? Ja. Det er dit sikre valg? Ja, det er det, jeg satser på. Ja. Der er den nøgle og det hele, så det er her. Ja, det er den type. Ja. Det er så desværre heller ikke rigtigt. Nå. Nej, vi er ude i kondomerne. Vi er jo så kommet til ved at være programmets slutning, hvor vi skal finde ud af, hvad det er for studerende, vi er hos. Og Johanna, efter vores pointquiz og forskellige udfordringer, så må man jo være ærlig og sige, at det desværre ikke er gået særlig godt for dig. Nej. Det er som om, du ikke helt har kunne spore dig ind på, hvad for en studerende vi er hos. Nej, det har været lidt svært. Det har været lidt svært for dig. Ja, men sådan er det jo. Det er jo ikke nemt at gætte, hvilke livsstil det er. Nej. Mennesker er jo forskellige. Men jeg har 3 valgmuligheder til dig, for at finde ud af, hvad det er for en studerende, vi er hos. Ja. Og den første, det er en etnologistuderende. Den anden, det er en økonomistuderende. Ja. Og sidst men ikke mindst, en medicinstuderende. Ja. Hvad for en af de 3 studerende tror du, vi er hos? Lad mig bruge udelukkelsesmetoden, ikke? Ja. Etnologi lyder meget, meget tørt. Der er ikke meget erotik i det. Nej. Så den vil jeg hurtigt lige ud til venstre med den. Okay. Så var det økonomistuderende. Ja, det kan altså også hurtigt blive lidt tørt, tænker jeg. Det er meget sådan struktureret. Der er ikke plads til de store fysiske udfordringer. Som du ellers
har fået lidt fornemmelsen af. Ja, det har jeg lidt. Så økonomistuderende, den ryger ud til højre. Og det overlader mig jo lidt til den medicinstuderende, hvilket jeg også tænker er det oplagte valg. For der er jo masser af kropslig kontakt, når man er medicinstuderende, så ved man alt muligt om kroppen. Og det er ikke at kimse af, når vi kommer til erotik og sex. Altså, der er det vigtigt at vide, hvor de erogene zoner de er, og hvordan vi er bygget som mennesker. Og det er der masser af potentiale i for det erotiske. Så jeg siger den medicinstuderende. Og nu vil jeg så løfte sløret for, hvad det er for en studerende, vi har været hjemme og besøge. Og jeg vil gerne byde velkommen til Julie, som er etnologistuderende på 3. år. Det er så har Julies hjem, vi har været hjemme og besøge. Nå, Julie. Hvordan har det været så at følge med på kamera for at høre, hvad Joanna har sagt om dig? Jeg synes, det har været sjovt. Og jeg er meget overrasket over al den erotik, egentlig, hun får ind i den her lejlighed. Ja. Det er ikke rigtig sådan, jeg ser mig selv. Men altså, det synes jeg var ret spændende. Så Joanna, nu møder du så Julie, og Julie, du møder Joanna. Ja. Hej. Hyggeligt med dig. Ja, Nå, kom det bag på dig, Joanna? Det var Julie, der boede her. Ja, altså det må jeg indrømme. Jeg havde nok ikke lige regnet med en etnologistuderende. Det havde jeg ikke. Men sådan er det jo nogle gange. Ja, men det har i hvert fald været rigtig spændende at have haft Joanna med her hjemme for at besøge Julies lejlighed, for at finde ud af, hvad det var for en studerende, vi var hjemme hos. Men vi håber i hvert fald med, at I ser med næste gang, når vi er ude at besøge en anden slags studerende på gensyn. Pik er guld. Og det er jo lidt frækt. Det er vildt frækt. Det er sådan, du viser noget. Pik er guld. Okay. Pik er guld. Han gav hvor siger pik er guld. Altså, det er virkelig sjovt. Er Karl Marx egentlig seksuel? Er han ikke bare meget seksuel? Han er bare en manolog. Piccolo. Sådan en, der tager folk op og ned i elevator. Og råber erotiske ting af dem. Macholog. Jeg tror, han er autodidakt. Autodidakt seksolog. Autodidakt seksolog. Johan Ørting er også autodidakt seksolog. Starter nok med at have rigtig meget sex. Og så kommer det nok meget naturligt. Ja. Jeg tror, det kun når til det punkt, hvor hun tænker, det her, det kan jeg ikke holde for mig selv. Det er måske lidt ligesom at være sådan en præst. Det er sådan noget, hvor jeg bare griner. Seksolog. Ja, seksolog. Eller gå med en læge. Mærk. Det er sådan en fetisex. Fetisex. Der er jo kommet sådan en seksologskole. Har du hørt det? Det vidste jeg ikke. Det må da sikkert et meget sjovt studie, tænker jeg. Det er vildt frækt. Okay. Det er simpelthen statsautoriseret. Ja, altså man får i hvert fald SU, når man går der. Staten støtter simpelthen professionaliseringen af pornoindustrien. Det synes jeg faktisk er vigtigt. Det er der jo mange muligheder i, egentlig. Så det er sådan blevet det helt vildt. Jeg tror bare, de skal lære folk at have sex. Men altså, det kan også være, de skal lære folk ikke at have sex. Det lyder mærkeligt. Jeg har ikke gået på skolen. Jeg gætter på sådan en som Johan Ørting sikkert undervider derude. Så har det helt sikkert masser af oral eksamener. Det giver mundtlig eksamen en helt anden betydning. Det er anal eksamen. Anal eksamen. Sådan noget med, hvad man sådan kommer til, altså... Hvad er det hedder, de der mænd, der... Eller ikke mænd, det behøver det ikke være, men de læger... ikke spor for det. Læger er jo mænd. Hvad er det? Gynækologer. Og han roder ved pigeskrev. Hvad med dem? Nej, men det var fordi, jeg havde en ven. Jamen, det var hvad med dem. Ham der, faren der, han skal selvfølgelig fortælle nogle meget magabre historier om unge piger, som kommer forbi, kommer til at falde ude på toilettet. Så var de på toilettet, og så faldt de. Og så var der sådan, der var en gulerod, der sådan lå på toiletgulvet. Altså, han havde selvfølgelig sine forventninger til, hvad der virkelig skete, eller Forbehold. Fordomme. Vilde tanker. Hvis man sådan bor et sted, hvor man ikke har været i kontakt med en seksolog, og hvor at man bliver nødt til ligesom selv at eksperimentere ved at falde over sådan en kost. Nogle af sådan nogle ting, den er jo ligesom undertrykt. Ikke? Det er jo i virkeligheden derfor, at vi har fået en seksologskole. Så folk ikke tager gulerødder op i sig selv. Eller måske lære, hvordan de selv kan tage dem ud igen. Det er også et fag på seksologskolen. Hvad gør man, når det går galt? Ja. Det kan jo ske, at folk slår hinanden, eller sexsygdomme. Sexsygdomme. Det er jo ikke noget, vi har erfaringer med. Nej. Sådan noget gør vi ikke her på Uni-TV. Det synes jeg ikke. Det holder bedst fra. Vi ved jo, hvad vi laver. Jeg er jo faktisk næsten autodidakt seksolog. Der er ikke så meget teori. Altså, nogle ting kan man ikke læse sig til.
Det er praksis. Men de har praktiske fag. Jeg tror, de har både teoretisk og praktisk fag. Men det spændende, det er fordelingen. De burde nok have flest praktiske fag. Opleve, hvordan det er, hvor de øver sig ude i felten. Seksologer uden grænser. Seksologer uden grænser. Hvor de bare lærer folk at have helt vildt sex. Det kan også være, de er seksologer, der sætter grænser. Husk kondom, ikke? Altså, det dæmmer jo op for nogle ting. Ja, børnene de bliver begrænset. Der sættes en streg. Som en del af kultivatoren, så skal vi ligesom give en bedømmelse. Spørgsmålet er, hvad det er, vi skal bedømme. Er det måske ideen om en seksologskole? Nu er det jo ikke porno, vi skal anmelde. Vi skal. Altså, det bliver rart at anmelde. Jeg synes bare, det er seksologer generelt. Seksologer, de har det sikkert meget sjovt. Altså, vi kender jo i virkeligheden ikke så meget til dem. Så skal man ligesom have et certifikat for at kunne komme ud på en skole og snakke om sex. Det er godt at have. Normalt er det jo læreren, ikke? Altså og det ved vi alle sammen. Læreren, der står og snakker om sex. Den er ærgerlig. Ja. Det der, når man skal putte de der kondomer på de der... Det kører bare. Foran de andre i klassen. Men man ved jo ikke med ungdom nu til dags. Hvem ved, det kan være, de starter 4. Men vi skal jo anmelde de her seksologer, som går rundt og ved en masse om sex. De er jo gode at have. Men igen, jeg synes altså måske ikke rigtigt, at man... Altså, det er jo ikke alt, man kan lære. Så du mener, at sex, det behøver man ikke have en instruktør til? Det kommer, hvis man laver pornofilm. Præcis. Seksologer er tydeligvis ikke gået. Det virker lidt unødvendigt, ikke? Der er en vis overflødighed forbundet med seksologer. Vi er ikke oppe på en 4. Altså, det er vi ikke. Måske det engang kan komme op på 4. Spørgsmålet er, om det er en 3'er. Jeg vil sige 3 eller 2. Er det en 3'er? Lad os tage ned på en 2. 6 er også bedst, når man er 2, ikke? Eller hvad? Eller hvad? Er det 3'eren, vi både? Lad os få den op på 4 igen. Det kan også, at vi skal ned på 1. Det er jo sådan lidt en smag. Det er måske det, der er argumentet for, at vi sniger os op på en 3'er. Ja, de skal lære os mere. Vi skal lære os mere om trekant. Skal vi trykke det op? 3 for trekant. 3 for trekanter med seksologer.